Vi siger jo velkommen her til Tarni Beach ude i Sankt Ban, hvor vi i dag humstår. Humstår, det er jo en blanding af en reje og en krebs. En krebs. Det er nærmest en lobster. Ja. Og det er jo nogen, som Thailand de fik ind fra Australien for nogle år siden via kongefamilien. Og så har de lært den thailandske bundemand at have den i opdræt. Der har Jens og mig så været inde og læse, se, høre om, hvordan man gør, fordi vi har sådan nogenlunde de samme forhold her, hvor vi bor, som de bønder, der har lært at have det her til opdræt. Mm. Og det er faktisk en meget sjov ting at have som opdræt, fordi hvis du først har de rigtige, skal vi kalde det forhold, så vil det ikke koste en formue at have dem, og derfor kan vi også tilbyde dig at være med til måske at købe nogle af vores unger, når vi får nogle flere lavet. Det her det er allerede unger, som Jens har dyrket frem, kan man sige, derhjemme, avlet på. Og der kommer selvfølgelig også update efterhånden, som vi får nogle større. Nu har de en størrelse, hvor de er i det, vi kan kalde et stadie, hvor vi skal have til at give, æg første gang, og anden gang, og tredje gang, og så bliver de her jo efter. For sand, de her røde myrer, de er rundt. De har den her størrelse nu, og de kan faktisk blive op til 20 cm lange. Ja. Og det har vi ikke prøvet endnu, fordi vi har ikke haft de rigtige vandforhold, altså vandsø. Deres hjem har ikke været i orden. Det har vi først fået lavet her nu. Og de her røde myrer, dem skal vi lige have væk. De kan godt krasse lidt. Men nu skal vi have dem ud her i dag, og det er også et løgkarton 2019 her i Thailand, og løg, det betyder jo at flyde, og karton, løgkarton, karton, det er jo en, det er jo rent faktisk en tingest, man lægger noget på, så løgkarton, kartonen, den løg, den flyder som en prop med de dårlige ting, man har lavet i år, der lige er gået. Det er nærmest en form for at smide det dårlige væk. Start på en frisk fra i morgen af. Det kalder man løgkarton her i Thailand. Vi har ikke noget karton. Vi har ikke nogen løg, som jeg plejer at sige. Men vi har Red Claw Crayfish, og det er dem, vi skal have løget ud her i vores lille sø. Og det er ikke noget med, at det ikke er noget til næste år. Til næste år er der masser af fisk. Rent faktisk, der går der kun 3 måneder fra nu af. Så skal vi ud og have gummistøvler på, og så skal vi ud og finde de her fisk. Det der er nu min nabo om, når det kommer så vidt, så kan vi tage en kop kaffe her på bredden. Nu skal vi have den ud. Vi skal have den processen sat i gang. Det er spændende. Det er alt sammen noget, Jens har lavet derhjemme, forberedt sig til det her. Jeg har sådan set bare fundet en lille sø her i Tarni Beach, vi kan bruge til det her, og så hjælper vi hinanden.